Hvad så der? Og velkommen til den her video. Ja. Nå, vi skal finde giveawayen i den her video. Vi skal prestige, rank up, komme så langt som muligt. Men gør så. Hvad skal vi starte med? Vi skal starte med at finde den søde, lækre og flotte giveawayen. For alt det her, der var det evige sæt med det hele. Når vi parer pot og lidt gaps. Og lidt af alt det gode. Ja, og jeg beklager, at videoen lige kommer et par dage for sent, men... ja, jeg har glemt det. Eller, det havde jeg ikke. Jeg har bare ikke magt at optage den. Så det er mere derfor. Men jeg tænker lige, at jeg cutter til, at vi er inde på en side, hvor vi kan finde en vinder. Så er vi tilbage. Vi er inde på... et sted, hvor vi kan finde venner. Jeg tænker, at vi sætter linket ind. Ja. Der er 12 kommentarer. Og så siger vi 3. Vi siger 2. Vi siger 1. Og vi siger... pik. Det er fandme troll, det der. Så er det en, der... hvem valgte? En, der ikke engang har skrevet sit linkenavn. Gæl ham kører, og det er fræk. Vi tager en ny. Vi tager en ny. Der er den der. Ja. Mikkel AX, jeg kontakter dig på Discord, og du har vundet. Og så har du en uge til at tage imod dine ting. Eller 3 dage til at svare, og så har du, kan vi holde tingene for den uge, hvis du gør i håb. Så ja, tillykke til Mikkel AX. GG man, GG man. Og så videre til videoen, hvor vi kommer til prestige, rank up og diverse små ting for at rank up. Yeah, I guess I had my bad days, but it doesn't mean I lost my sight. Where were you when my heart was on the ground? I thought time would prove that you would stick around. I guess time starts down, a king without his crown. Now I'm breaking, you're faking, girl, you never made a sound. I'm shooting for the moon.